Hej og velkommen til fjerde episode af den her oprindingsserie. Som I kan se, har vi et par spillere skadet igen, og vi har de 6 point tilbage fra sidste episode. Som vi stadig ikke har brugt, da der er mange af vores spillere, der er så lavt rated, f.eks. vores højre bak. At de simpelthen ikke kan opgraderes med mindre end, ja, hvad ved jeg, et sted mellem 5 og 10 point, og i det tilfælde skal vi bruge lidt flere point. Vi først kommet op mod et rigtig, rigtig stærkt MLS bronzehold med nogle rigtig hurtige spillere, både i forsvaret og angrebet, og vi bliver også ret hurtigt straffet i løbet af det kamp, og det fortsætter, hvor vi slap sidste episode med flere straffespark. Det er en rigtig svær kamp, den her. Ikke så meget at gøre ved, at vi har vores franske hold med i kampen. Det er ellers et rimeligt hold til at kunne måske holde den væk, men ja, det er jo så dårligt på det tidspunkt stadig, at det er svært. Men en god opbold indtil Asien har vi scoret til 1-1 efter 40 minutter, så på det tidspunkt har vi faktisk gjort det til en lige kamp, men han har ikke kørt, han var frem med pace, og en god hælervning, det skal også siges, men det er da nogle flotte mål, og et frispark på, jeg ved jeg, 30-35 meters afstand, så man hammer ind helt udefra. Vores målmand står fuldstændig prisgivet, han er selvfølgelig ikke så fantastisk dygtig, men jeg vil håbe på en gang med 200 sådan der. Og vi får også helt ned til 4-1, så det er ikke ligefrem nogen mulighed for hverken clean sheet eller en sejr eller noget som helst den her kamp. Og som jeg kan se, han spiller de dribler ind og ud omkring, hvor alle vores, det er nogle flotte driblinger. Han var dygtig, han havde et hold, der kunne slå vores, det må man sige, men vi gjorde alt, hvad vi kunne for at få de mål, vi ja, nogen i hvert fald bare for at få nogle point at se her, og sådan en fodfinde til at grunde vores målmand også. Det er nogle flotte driblinger, hans bronzespillere laver. Og vi ender med at tabe 6-2, og det skulle vi selvfølgelig gerne undgå så ofte som muligt. Det er jo ikke en særlig pænt resultat. Og vi får selvfølgelig lidt gamle spillere, men vi får 2 point for vores 2 mål, hvilket vi også er nået. Så det her tidspunkt er vi nu oppe på 8 point. Og som jeg sagde før, så kræver nogle af vores spillere rigtig mange point op på det her, og det her tidspunkt kræver det for eksempel 7 point, som vi bruger på vores højre bak, for at få en ny højre bak, en der hedder Itter. Og så har vi kun 1 point tilbage, så det er nogle store pointopgraderinger, men det er stadig ikke nogle gode spillere, vi får. Men næste kamp, der møder vi et noget mere humant hold, og det er et tidspunkt, altså 38-holderen, og ikke så det højt rated heller, og det kommer også hurtigt til udtryk med nogle nemme mål, eller til 22 minutter her spillere. Lasse er meget fint igennem, og som måske har lagt mærke til, så går det ofte sådan, at det er, Lasse har nogle rigtig gode dribleture, og sætter ofte mig op til nogle nemme mål, igen her. Gør han det igen. Den her gang scorer han bare selv, men det bliver vores første skillmål, tæller vi med. Så er det ekstra point for det, fordi at han sætter sig selv et par spillere med både nogle ball-roll, sådan nogle step-up og sådan noget, det der værd. Og jeg skal da se, om jeg ikke også kan være med her. Og sådan nogle fine driblinger, jeg får sat afsted her med parket på venstre kanten. Sætter både 1, 2, 3 og 4 mand næsten, og en god dragback her, og ind i feltet, hvor der er rigtig meget plads, og en roulette rundt om næste mand, og håber på et mål, men på stolpen. Så ikke noget skide godt for mig i den her kamp, men så må jeg lægge op til Lasse igen. Så får vi vores næste mål, og får scoret til 3-0. På det tidspunkt går vi selvfølgelig bare efter at vinde så stort som muligt, fordi at pointen er meget værd på det, altså her til at starte med, selvom det koster efterhånden kun 1 point at opgradere og komme op på et hold, der bare er, ja, sjældne bronzespillere med et sted mellem 60 og 64 med nogenlunde fart og sådan lidt af hvert, gør en stor forskel i forhold til at have de her 50, 55, 60 rated ikke særlig dygtige bronzespillere. For jeg kommer til at se senere, at vi kommer til at gå ind i divisioner og lidt andet og sådan noget. Bare vi har et rimeligt bronzehold, kan vi være med på de fleste niveauer trods alt. Og Parker får kampen spiller, så det er en point vi får. Vi får rigtig mange point, eller en kamp vi får rigtig mange point for. Det er skide goal og rent bur, kampen spiller 4 mål og en sejr. Det er 11 point, så vi er på 12 point nu. Så det er nogle gode kampe at få dem her, hvor man kan. Men vi bruger pointene på Meyer og bruger 11 af dem på det her. Meyer, der er 53 til at. En angreb er måske ikke, vi begynder ud her på udsendt navnet på. Jeg tror det er Rukavitski. Men det koster os 11 point. Han er jo en utrolig hurtig og forholdsvis stor angriber fra Bundesligaen. Og en spiller vi for rigtig meget glæder i løbet af serien. Her spiller vi igen Mohamed Fri. Og han får scoret igen, en mand der scorer rigtig mange mål for os på det her tidspunkt. Altså det er lidt, lidt nyt for os på det her tidspunkt at have en hurtig mand op foran. Og det kan man ikke se, som jeg også sagde før. Altså bare have nogen hurtig angriber gør en stor forskel. Og igen her Lasse med hans dribletur. Den her gang er der vores højre bak der scorer et mål. Efter kun 39 minutter, så jeg kan nok se altså niveauet på vores modstander, at altså det er forholdsvis nemt at få scoret en hel masse mål mod dem, og det er Lasse, der scorer, og de fleste på det tidspunkt, så er der 17-7 i hans fordel målene, og han fortsætter hans gode takter med at så flink den her gang, og lægge den på tværs til mig og få scoret et mål mere. Grunden til, han selvfølgelig også gør det, er også fordi det er Mohamed, der kommer løbende, og vi går selvfølgelig efter at få et hat-trick på ham, og vi går også efter at få et clean sheet, men det lykkes ikke så tit for os, som vi gerne vil have det. Men det er helt klart nogle gange, så forserer vi nogle af vores kampe lidt, når vi kommer foran med en 3-4 mål, og senere vores angriber har scoret både et eller to mål, og vi gør det igen her.
stedet for at Sarko score, så knækker man videre til Mohamed, og han får scoret endnu et mål. Ligesom for at få alle de hat-trick, vi overhovedet kan få, for det giver trods alt 3 ekstra point ud over målene at få et hat-trick, så det er meget værd. Men vi får endnu et skillmål den her gang. Igen Lasse, der går igennem med to gange, hvad er det? Det er vel en form for roulette eller en spin ind i banen og score til. Score til 6-1, og det er jo en kamp med rigtig mange point på det tidspunkt. Hat-trick til Mohamed og en kamp, som spiller, og et skill goal, og ja, 6 mål, og en sejr, det giver 14 point i alt. Jeg har nu 15 point, jeg kan godt med. Det er trods alt nogle halvstore opgraderinger, eller i hvert fald flere opgraderinger. Til at starte med bruger vi det på Parker, som bliver til Brygger, som er en stor hurtig kantspiller. En væsentlig forbedring, selvom Parker trods alt var en af de lidt hurtigere spillere på holdet i forvejen. Og 9 point tilbage, og vi går ud og bruger en god del af dem på at opgradere farver op med 52. Det er kun, der er ikke så dygtigt til Stefan, som er en væsentlig hurtigere back fra Lyon. Og på det tidspunkt bytter vi lige rundt på holdene for at få det til at passe igen med det hold, vi har. Men jeg håber, I nyder at se med, og vi ses i næste episode.